Goddag igen, og tak for sidst. Den sidste måneds tid har vi, og det vil sige fotograferne og jeg, kørt Himmerland tyndt. I forløb i 5 udsendelser har vi været rundt i langt det meste af Himmerland. Men vi mangler et hjørne nu, nemlig det vestligste, og der kører vi ud i dag. Over den måned har det været meget forskelligt vejr. Det har været typisk dansk forår, vil jeg godt sige. Vi startede med en hedebølge omkring 1. maj, og så løb vi ind i dårligt vejr midt i maj måned, som man også godt kunne se på nogle af vores udsendelser. Men nu er det blevet sommer. Sommer i Danmark. Vi kan ikke have bedre vejr at slutte denne udsendelsesrække i. Som sagt, vi skal ud i Vesthimmerland i dag. Vi skal til Aarhus og til Aalestrup. Vi skal ud forbi Ertebølle. Vi skal ud til Vitskøl, til Løgstør. Og så skal vi hjem over Østre Hede, det sidste af den hede, som er tilbage i Himmerland, og som vi tidligere besøgte i den anden ende. Vi håber, I er med hele vejen. God tur! Vi kører ned ad motorvejen og videre ad den gamle hovedvej 13 mod Viborg. Ved den første rundkørsel holder vi mod Aars, hovedbyen i Midthimmerland. Kunstneren Per Kirkby, det var ham med restaureringen af Frejlev Kirke, er om nogen års kunstner. Og allerede her ved indkørselen møder vi et af hans værker. Rent kulturelt finder vi i Aars et af landets bedste jævnstamsmuseer. Vesthimmerlands Museum, sammenbygget med Himmerlands Kunstmuseum. Også her har Per Kirkeby sat sit tydelige fingeraftryk på bygningskomplekset. Aars blomstrede op, da den fik jernbane i slutningen af 1800-tallet. Og det var vel egentlig heller ikke for tidligt, for der havde der været by her i over 600 år. En lang overgang talte den ca. 4.000 indbyggere, men ligesom med Hadsund skete der for alvor noget ved kommunesamlægningen i 1970. Og siden da har man gjort det så godt her i byen, at den i dag tæller næsten 10.000 indbyggere. Aars har lokalt fostret mange, der har sat præg på udviklingen. Og et enkelt bysbarn kender vi alle sammen, nemlig skuespilleren og entertaineren Per Pallesen. Han trådte sine barnsko her i Aars. Som ved indkørselen til Aars sætter Per Kirkeby også punktum for vores besøg.
Vi kører sydpå ud af Aars og til Gislum og videre til Østrup, hvorfra vi kun har ganske kort til Testrup. Ved kirken kan vi finde resterne af et kloster, der i alt fald kan føres tilbage til begyndelsen af 1400-tallet. Som så mange andre steder fungerede klostret i en periode også som hospital. Da vi på en tidligere tur var ved herregården Vifosholm, fortalte vi om Christen Sørensen Testrup, ham der købte Vifosholm for en slik. Christen kom her fra området. Christen havde godt hoved, og han skrev blandt andet om sin barndomsegn i Rind Herreds historie. Vi kører ned til stationsbyens Ålestrup, målt med så meget andet måske ikke noget at skrive hjem om. Men dog en lokalitet, der kan mønstre et par turistattraktioner i klasse A. Et cykelmuseum og en rosenpark, hvor der netop nu begynder at ske noget med mere end 200 blomstrende rosensorter at se på i den smukke park ned til Simsted Å.
På kirkegården i Aalestrup er begravet 13 allierede flyvere, der under besættelsen styrtede ned her på egnen og omkom. Rigtig store navne kan man ikke prale af i Aalestrup, og så dog alligevel. Astrid Jorm, som mange husker fra utallige danske film, og som senere i en lang årrække var tilknyttet Det Kongelige Teater, var apotekerdatter her fra Aalestrup. Familien flyttede dog ret hurtigt til Skagen. Vi fortsætter gennem byen og drejer til højre over den nye omfartsvej og videre mod Øster- og Vesterbølle. I Vesterbølle holder vi til højre igen, og lige efter Lærkenfeldt Å, inden til venstre, ligger herregården Lærkenfeldt. En af Himmerlands smukkest beliggende herresæder er Lærkenfeldt her bag mig. Har været borg eller slot her langt tilbage i 1400-tallet. Men det var først i 1555, da hovedbygningen her blev bygget, at stedet fik navnet Lærkenfeldt. Og det fik den efter slægten Lærken, der på det tidspunkt besad eller residerede her på Lærkenfeldt. I dag er det landbrugets tidligere førstemand og borgmester H.A. Kelsen, der bor og ejer Lærkenfeldt, og det gør han i enden af en meget lang slægt. I virkeligheden den længste ikke-adelige slægt i Danmark, der har besiddet et landsted, et herresæde. Og det har de gjort siden slutningen af 1700-tallet. Det er faktisk meget lang tid. Sådan en gammel bygning som Lærkenfeldt her, jamen der skal selvfølgelig være mange spøgerier, og det er der også. Der er vognhjulet igen, der kommer trillende igennem borggården. Men mest spændende er det jo nok, at en vis her Jørgen Lykke, han går igen derindefra. Og det gør han, fordi det var Jørgen Lykke, der byggede Lærkenfeldt i 1555. Men han tog lidt let på, hvordan han gjorde det, fordi han stjal simpelthen sten fra den nærliggende Svindelbjerg Kirke. Og det blev præsten i Svindelbjerg, det blev han jo noget sur over at se på, at hans kirke sådan blev nedbrudt. Men det tog Jørgen Lykke nu altså let på, sådan var det. Præsten deroppe i Svindelbjerg, han var lidt hissig af gemyt, og jo flere sten, der blev taget fra hans kirke, des mere vred blev han. Desværre havde han også svært ved at belægge sine ord, så han fik også fornærmet kongen. Og det blev sådan set hans Waterloo, kan vi godt sige, det blev hans endeligt. Fordi da han først havde lavet majestætsfornærmelse, så havde Jørgen Lykke let ved at anklage ham, let ved at arrestere ham og let ved at ombringe ham
hvad han også gjorde her op på vejen til Skindvær en novembernat. Den nat blev præsten et hoved kortere. Og hvis seerne nikker lidt genkendende til den historie, er der ikke noget at sige til det. For Sten Stensen Blicher benyttede den i sin historie om præsten i Vejlby fra en landsbydegns dagbog. Så den historie, den har sådan set sit udspring her på Lærkenfeldt. Vi fortsætter gennem Svingelbjerg og kommer hurtigt til Farsø. Her midt på den trafikerede hovedgade i Farsø finder vi i Søndergade 48 dyrlæge Jensens hus. Dyrlæge Jensen, han praktiserede her i byen i slutningen af 1800-tallet. Og dyrlæge Jensen i sig selv er ikke særlig interessant. Men han havde to børn, Johannes Wilhelm og Maria Christine Dorthea. Og de to, de blev berømt. Johannes Wilhelm er nok den, der blev mest berømt. Vi kender ham som Johannes V. Jensen. Og han blev Nobelpris modtager af litteratur i 1944. Maria Christine Dorthea, hun gad ikke slæve rundt på alle de navne, så hun kaldte sig simpelthen Tit, da hun blev voksen. Og Tit Jensen, hun var for godt et halvt hundrede år siden, meget omtalt i Danmark. Tit Jensen var kvindesagsforkendelser om en hals, og hun skrev i øvrigt også, ligesom sin bror, en del historiske romaner. Og så var hun lidt spiritist også, hvis vi skal have det hele med. Men både Johannes V. Jensen og Tit Jensen kommer altså her fra Farsø. Kan Farsø ikke byde på anden, så har byen et ganske smukt anlæg. Det gamle sygehus er erstattet af et nyt og bruges i dag til andet formål. Fra Farsø kører vi til venstre ud til Strandby.
Kirken er kongefamiliens kirke, når den en sjælden gang tilbringer en ferie i jagthytten oppe i Transgård. Og kong Frederik 9. skænkede i sin regeringstid kirken et nyt kirkeskib, en kopi af fregatten Jylland. Fra Strandby kører vi op mod Løgstør, men svinger straks til venstre og ud til Ertebølle. For godt 100 år siden fandt man her spor af et gammelt fisker- og jægerfolk, der levede for omkring 7.000 år siden. Det blev til en omfattende udgravning med så gode resultater, at Ertebølle kom til at lægge navn til kulturfolkene fra den tid. Ertebølle-kulturen. Er man arkeologisk interesseret, skal der sættes plads af til et besøg i det spændende stenaldercenter. Men ellers kører man ud til parkeringspladsen og går op og nyder den helt fantastiske udsigt over denne del af Limfjorden. Med Livø og i godt vejr Thisted som en del af den storslåede udsigt. Vi kører tilbage til Løgstørvej og drejer til venstre. Skoven på højre hånd er Transgård, og herinde i fred og ro ligger kongefamiliens feriested, jagthytten. Ikke mindst kong Frederik den 9. holdt meget af færdes som almindelig turist, også uden for hegnet. Men han ville næppe kunne kende området igen, end ikke den lille købmandsbutik, som kongen besøgte dagligt, er mere. Langs fjorden kommer vi frem til det statlige Vitskøl Kloster. Københavns Kommune havde tidligere ungdomshjem her, men i vore dage er stedet kursusejendom, og der er der også mulighed for overnatning. Men ellers er bygningskomplekset historisk set mest kendt for det, det var kloster for Cistercienserordenen. Ikke mindst den bevarede klosterhave med de mange lægeurter er landskendt. Vi skal helt tilbage til midt i 1100-tallet for at finde navnets oprindelse. Stedet blev da kaldt ved sit latinske navn Vitae Scolae, og det er vist noget med livets skole. Det blev senere til navnet Vitskøl. Egentlig et tankevækkende navn i lyset af bygningens periode som hjem for adfærdsvanskelige unge. For god ordens skyld bør nævnes, at bygningen i en lang periode helt frem til 1934 blev benævnt Bjørnsholm. Midt i 1500-tallet blev klosteret nedlagt, og siden har mange kendte slægter, Bjørn, Gyldenstjernerne, Fris og Jul, for at nævne nogle af dem, ejet Bjørnsholm.
til et så gammelt bygningskompleks, det meste stammer øjensynligt fra midt på 1500-tallet, knytter sig naturligvis en del savn og spørgerier. Lars Sivertsen var en lang overrække tilknyttet ungdomshjemmet på Vitskø, og han har samlet dem. Og der er nok at tage af. Særlig den grå, nogen hævder blå dame, synes ved native at have generet eleverne og andre på det skrækkeligste. Det skal være Ingrid Gyldenstierne, der ikke kan finde ro i sin grav. Hun blev enke i en ung alder, og blot en måned efter hendes mands død, fødte hun sin og hans søn. Denne levede dog kun kort, og hendes snu svoger påstod nu, at han havde været dødfødt, og de derfor var de retmæssige ejere af Vitskø. Irmgard måtte ved bilen sværge, at barnet havde levet, men det skulle hun nok ikke have gjort, for der må have været noget om snakken. Hun begik menighed, og derfor må hun vandre hvileløst rundt ved nattetid. Sivertsen kunne også berette om fundet af et indemuret skelet, men hvad forhistorien til det har været, har han ikke fået opklaret. Vi fortsætter op til Ranum, der for de fleste vil være kendt som tidligere seminarieby. Ranum var der også med til at skrive noget af besættelsestidens historie, i det seminariet i al hemmelighed 10. og 11. marts 1945 gav husly til det såkaldte Ranum-konvent med legendariske Anton Tolstrup som initiativtager og med deltagelse af fremtrædende jyske illegale ledere. Et af hovedformålene var at afstikke modstandsbevægelsens fremtid efter befrielsen, men det fik aldrig den effekt, deltagerne havde håbet på. Hjemmeværnet kan med det god vilje dog ses som et resultat af Ranum-konventet. Så kører vi ud til Rønbjerg med det store feriecenter, og hvorfra man kan sejle over til Livø. Vi følger vejen til Næsby, hvor vi skal til venstre og ud til kysten. Her finder vi udmundingen af Frederik den 7. kanal, eller i daglig tale blot Løgstør kanal.
Limfjorden havde det tidligere med at sande til, så midt i 1800-tallet fandt man på at grave en kanal her, lige inden for kystlinjen og uden om det mest belastede sted. I vore dage er gravet en rende ind til Løgstør, og den 4 km lange kanal bliver derfor ikke benyttet længere til gennemsejling. Men området har stor rekreativ værdi og indbyder til spadsereture. Og så er vi i Løgstør. Den fik først sine købstadsrettigheder i året 1900, og er altså som købstad bare godt 100 år gammel. Men der har været by her længe, langt tilbage i middelalderen, og ligesom i Nibe var det sildefiskeriet i Limfjorden, der holdt liv i byen. I nyere tid fik Løgstør en opblomstring, da jernbanen kom til byen. Men da det blev de fleste af os beskåret at få bil selv, rendte tiden fra jernbanen, og det sidste persontog forlod Løgstør i 1966, ligesom også godstrafikken af jernbanespor nu er historie. Det er ikke rigtig lykkedes at få tæmmet Limfjordens vande omkring Løgstør, og byens charmerende havnekvarter er derfor meget udsat for oversvømmelser. På det seneste har man fået forbedret havnedyge, og man må så håbe, at det kan dæmme op for de sprælske vandmasser, når en storm presser vandet ind i Limfjorden. Fra havnen har vi et godt blik op mod Akersund med broen og det store kalkværk.
Lokalt kan man udpege mange kendte personligheder, men på landsplan er det nok kun digteren Johan Skjoldborg, ham med Når vinteren ringer i grøfter og i grav, der kan ikke genkende til. Skjoldborg var ellers nordenfjords fra, men tilbragte sine sidste år her i byen og ligger begravet på Løgstør Kirkegård. Vi kører østen ud af Løgstør og holder til højre mod Nibe og Aalborg. I Kornum holder vi igen til højre og kommer frem til byen Skarpsalling, hvis kirke er en landsbykirke at være, er ganske pompøs i sin tunge granit. Det er lidt overraskende at finde en landsbykirke af et så bestandt udseende, som kirken her i Skarpsalling har. Men egentlig er der måske ikke så meget at sige til det, for da man skulle restaurere kirken her for efterhånden en årrække siden, så fandt man den landskendte kirkearkitekt H.P. Storck til at gøre det. Og Storck han er mest berømt for sin restaurering af Viborg Domkirke. Og hvis man kan huske, hvordan Viborg Domkirke tager sig ud, ja, så er springet her til Skarpsalling jo ikke voldsomt stort. Kirken er godt nok ikke helt så stor som Viborg Domkirke, naturligvis. Men der er der jo tre kirkeskibe derinde, og i det hele taget er interiøret, som vi kan se, meget lig en domkirkes. Og derfor kalder man også kirken her i Skarpsalling for Himmerlands Domkirke. Men hvordan er det egentlig gået til, at en kirke får de dimensioner så langt uden for almindelig alfarvej, som vi rent historisk er heroppe i Skarpsalling? Ja, der er et sødt lille eventyr om, hvordan det gik for sig. Se, så man må kunne se her til højre for mig, så er vi meget højt oppe. I 1100-tallet, der gik Limfjorden helt op til landet lige under kirkediget her. Og der fortæller sagnet, at tre søstre nede fra Brøndumgård var taget ud på fjorden for at fiske der engang i 1100-tallet. Og der blev de så overfaldet af en kraftig storm. Og så anråbte de vor herre, det var jo lige efter, at Ansgar havde fået kristnet Danmark. Så anråbte de vor herre om frelse og lovede ham, at hvis de kom helskindet i land, så ville de bygge ham en kirke her på stedet. Og vor herre, han forbarmede sig over søstrene og bragte dem sikkert i land, lige her, hvor vi står. Nu var det jo på det tidspunkt, at der var vildt og uvejsomt i Danmark. Og der var også store ulveflokke. Og da de var kommet godt i land og havde snakket om, hvor lidt de nu kunne være bekendt og investere i kirkebyggeriet,
Ja, de var ovenikøbet så langt, så de begyndte at snakke om, at det var som nok ikke nødvendigt, at de levede op til deres løfte. Ja, så blev de overfaldet af sådan en ulveflok. Og så måtte de jo igen bønfande vor Herre om frelse. Anden gang blev de også frelst. Og så blev kirken her i Skarpsalling bygget. Og kirken her er bygget på fundamenterne af den tidligere kirke fra den tid. Vi fortsætter mod Aars til Brorup Kirkevej, hvor vi holder til venstre, for straks efter at køre ud over Ovdrup Østre Hede. Ja, så er vi taget ud på Ovdrup Hede. Det er det sidste af den kæmpe hede, der for 300-400 år siden dækkede hele den nord- og vestligste del af Himmerland. Og vi er vitterlig ude på heden nu. Jeg ved ikke, om seerne kan høre det, men hedelærken den hænger lige over hovedet på mig her og skælder ud over, at vi er kommet herind for at forstyrre dem. Men som sagt, her hvor vi står nu, og så cirka 12 km mod øst, har man fredet et stort hedeområde. Resterne af det område, som jeg sagde før, som dækkede hele den nordvestligste del af Himmerland tidligere. I virkeligheden har vi været her før. Vi var her på tur 3. Det var den tur, hvor vi også var ude i Vårskov og på herregården Vår. Men her står vi altså i den anden ende. Og lad os prøve at nyde både fuglesangen og naturen i øvrigt her på Ovdrup Hede. Vi kommer igen ud på Årsvejen, som vi følger, indtil vi kan komme mod Nibe til venstre i rundkørslen. Vi har nu kun få kilometer til byen Vækker. Det er Himmerlands eneste by med rugende storke, når vi ses bort fra dem i Aalborg Zoologiske Have. Vi ventede en rum tid nede for smedens skorsten for at få et glimt af storkene. Hunden var i reglen, og havde åbenbart travlt med at ruge, og hannen blev ganske enkelt borte.
Fra Vækker skal vi mod syd ud til Skivum Krat med et af Himmerlands smukkest beliggende traktørsteder. Mange aalborgensere har der også i tidens løb været til familiefester eller på udflugt til denne lille naturperle. Det har været en lang tur, så nu går det hjemad. Over Kirketærp går det mod Sulbrup, og ved den gamle Viborg Landevej holder vi til venstre mod Støvring, hvor vi kan komme på motorvejen hjem. Ja, puha, det var varmt, men kan det være smukkere med sådan en tur som i dag. Vi håber i hvert fald, at I har haft lige så meget ud af det, som vi har. Men inden vi skilles, vil jeg egentlig godt have lige gå med op i studiet. Der er et par bøger, jeg godt vil vise jer, som måske kan støtte jer, når I nu selv skal rundt og kigge på det dejlige Himmerland. Men har I ikke tid til at gå med derop, så er det selvfølgelig i orden. Så vil jeg bare hernede sige god fornøjelse, og tak for denne gang. Ja, da det nu er sidste gang, vi har kørt Himmerland rundt, så synes vi måske nok, det kunne være en idé i lige at give et par tips her på falderæbet. Ideen med hele udsendelsesrækken, den var jo, at vi
det vil sige vores seere og os andre også for den sags skyld, skulle have mulighed for at vise vores sommergæster, hvor smukt der er i vores landsdel. Og for at gøre det rigtigt, skal vi selvfølgelig ligesom have forberedt os lidt. Vi har et godt vejnet, ikke mindst i Himmerland, så man kan altså godt klare sig, men det er nu meget rart at have et ordentligt færdselskort at støtte sig til, når man planlægger en tur rundt i Himmerland. Og så vil man naturligvis også gerne dupere gæsterne ved at brillere med viden om, hvad det er, man kører forbi, hvad det er, man ser på. Og der kan man altså hente rigtig god støtte i denne her bog. Det er Helge Kvistorff, der har udgivet Dejlige Nordjylland, Natur og Kultur fører. Der kan man hente meget god viden om hele Nordjylland, men altså ikke mindst om Himmerland. Og af samme forfatter er udkommet Humoresker fra Nordjylland. En masse sjove, små historier og anekdoter om folk, ikke mindst i Himmerland. En rigtig god bog at supplere med. Vil man gøre lidt mere ud af det, så vil Politikens Danske Slotte og Herregård være en god hjælp. Den har alle oplysninger om slotte og herregård i Danmark og altså også i Himmerland. Der vil være meget nyttig viden at hente, hvis man skal fortælle slottenes historie. Og nogle af de henvendelser, vi har fået om udsendelserne, er jo gået på vores små spøgelseshistorier. Og der skal jeg så sige, at dem har jeg fundet her i den klassiske udgave af Danske Slotte og Herregård. Det var Hassing, der udgav den så sent som i 1967. Og det sidste bind er altså Savn og spøgerier for danske herregård. Man kan jo have hver sin syn på spøgeri, men den er ganske pudsig at støtte sig til. Og jeg er helt sikker på, at man brillerer, hvis man kommer med en god spøgelseshistorie fra den herregård, man kører forbi her i Himmerland i sommerens løb. Og sommer er det jo altså, og nu skal vi til at holde ferie. Så må jeg ikke på medarbejdernes og egne veje ønske vores seere en rigtig god sommer 2006 og god fornøjelse med turene rundt i Himmerland.